biografen. I må meget undskylde, men jeg kunne vel ikke komme til at tale med fru Bruun. Nej, det er umuligt. I må virkelig meget undskylde, men det er virkelig meget nødvendigt. Ja, hun er premiere i aften, og Bruun prøver. Nu er det på mit hjerte slår, så blidt. Nu er det på mit hjerte slår, så blidt. Jeg tænker på den første stund, den første stund, da kysset skille af din mund imod mig sprang den første gang, da du blev mig og jeg blev dig. Nu er det hvor mit hjerte slår, så blidt mod mit. Jeg tænker på den første gang, da kysset. Undskyld, fru Ben-Marie. Ja, fru mig meget undskyld, men der står en mand derude. Ja, han siger, han er digter. Hvad er han? Digter. Er han digter? Hvor herre bevares jeg for ham at tage ind først. Ja. Nu er den form, mit hjerte slår, så bliv mig. Jeg skulle hilse venlig fra fru Bruun, men det er et princip, at fru Bruun aldrig tager imod nogen børnpremiere. De forstår, det er for ikke at bringe sig selv i uorden. Jeg er sådan indvendig, altså. Så er der premiere i aften? Næh, hør. De må være langt ude fra bøgelandet, hva'? Ved de virkelig ikke, at fru Bruun spiller i aften i ræk med din røde mund? Så måske jeg kan træffe fruen uden for teatret? Nej, det vil da Gud, de ikke kan. Det vil også meget bestemt råde en bra brød på. Men vil I ikke have et stykke mad? Og hvad har? Ja, et stykke med liv på stedet. Er de velforvaret? Tror de, jeg er en tigger? Farvel. Der er en masse ditser butik. Det har mig for din godhed.